Ja. Godmorgen. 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 Er mester hjemme? Nej, men jeg kan godt ekspedere, hvis der er noget, herren ønsker. Nå. Nej, det er der vist ikke. Nej, jeg vil hellere komme igen. Det er vel et dejligt stof, de har der. Nej, det skulle de lade vende. Skulle jeg det? Er det pænere på vrangen der? Nej, nej, men det er jo ens på begge sider. Og for i alverden skulle jeg så lade det vende? Åh, det er sådan speciale, vi har. Vi vender alting. Nå. Nå, men det var måske lidt inden mester kommer. Nej. Jeg går bare en lille tur, så kommer jeg igen. Undskyld. Men det er vel ikke penge, han skylder dem? Hvorfor spørger de om det? For hvis det er det, så kan de godt gå dem en rigtig lang tur. Nej, han skylder mig ikke noget. Jeg er en god ven af ham. Må vi sige det, når han kommer? Ja, det må de gerne. Hvorfor? Jo, for han har ikke ret mange venner, så jeg tror, han vil blive glad, når han hører, at han har fået sådan en fin en som dem. Ja, ja. Farvel så længe. Farvel. Det var da en løjerlig snegl. Han var da nydelig. Så var han det. Ja, jeg så godt de øjne, han glødede med dig på. Tag dig bare i agt. For hvad? Vi slavehandel. Åh, røv. Røv? Jeg tror nok, du skal holde dig inde i den første ti. Tyren! Tyren kommer! Tyren er løs! Tyren kommer! Det var tyren, der slap løs. Jamen, hvad så, mester?